har vi onsdag den 20. Og jeg kørte ned fra Adriaterhavet og er på vej op til San Marino. Som er en lille put stat, som der må være valg hver halve år, fordi de vælger 2 til at styre landet for et halvt år ad gangen. Det lyder jo lidt specielt. Der er 3 tårne oppe på toppen af bjerget, som hedder Monte Titano. Lørdag siger vejrudsigten, at det skulle blive strålende solskin, og jeg vil selvfølgelig gerne have noget lys, så jeg kan filme. Det kan ikke overraske nogen. Det glæder mig faktisk til. Det ser meget vildt ud. Så får vi i hvert fald lige foran os, får vi bjerget og de 3 tårne, som er hovedattraktion. Jeg tror nu også, at der er nogle charmerende små byer her, hvor der er vinmarker. Så er det torsdag den 21. om morgenen. Klokken den er 7:15. Og det her, det er udsigten fra Monte Titano ud over Adriaterhavet. Og jeg er heldig med vejret i dag. Det ser rigtig dejligt ud. Jeg glæder mig til de oplevelser, jeg skal have i dag. Jeg kan jo ikke klage over ikke at kan sparke mig frem for publikum. Der er kun mig. Og jeg kørte herop sammen med de folk, der er ansat heroppe til forskellige ting. Hvem ved, måske er jeg heldig, at jeg kan sende dronen ud, så jeg kan filme hvordan det ser ud. For det er ret storslået. Det er tårn nummer 1. Her kommer vi op til museet for kuriositeter. Det kunne da godt være, at man skulle ind og se det på et eller andet tidspunkt. Nå, men det første vi har set, det er tårn nummer 1. Og så kan jeg se, at den her vej går mod nummer 2. Som hedder Sesta, og nummer 3, der hedder Montale. Okay. Og så viser det sig, at den næste borg ligger lige over på den anden bakketop. Der tror jeg nu ikke, jeg kommer over i dag. Men vi får se. Det må så være tårn nummer 2. Og så må tårn nummer 3 ligge om bagved det. Det ser nu ud til at være overkommeligt, så jeg prøver at gå over i. Ja, det går bare opad, og opad, og opad.
Men vi skal jo op til det. Det skal vi jo. Så nåede jeg op til den ene af borgene. Og den er bare flot. Meget flot. Og at det har været alvor, det fremgår jo af det her skydehul her, hvor der er 4. De kan simpelthen holde øje med 180 grader. Der er virkelig bedårende her, det er det. Prøv at tænke, at man har kunne bygge noget så voldsomt som en borg heroppe. Der bliver ved med at poppe små, spændende stier op, som jeg bliver nødt til at gå ud og kigge og se, hvad kan man se herude. Og lad os se. Ja, det var flot. Det er godt nok flot. Og så ligger tårn nummer 3 derovre, og der er vi på vej. Ses derovre. Så fik jeg oplevet alle 3 tårne hernede i San Marino. Det har været fantastisk flot, og nu vil jeg gå stille og roligt tilbage, nyde at vejret er så flot og fint som det er. Og så vil jeg finde et sted, hvor jeg kan købe en dejlig kop kaffe, måske en cappuccino, og måske også et lille stykke brød til. Det synes jeg faktisk, jeg fortjener efter den her tur. Og jeg håber virkelig, at I vil kunne se på nogle af de billeder, jeg har lavet, at det er faktisk et sted, man skal køre hen og se, hvis man er i nærheden. Og i nærheden, der mener jeg godt, man kan køre i hvert fald 100 km for at komme over og se det her. Så er jeg kommet ned op fra bjerget og de 3 tårne, og jeg synes lige I skulle se, hvordan jeg holder her. Det kan jo ikke blive bedre og meget stille.